Det her er en hammer fra vikingetiden. På den er der runer. Gammel skrift, som man brugte dengang i vikingetiden. Det her var det alfabet. Det består af runer og nogle bogstaver fra nu. Der er ikke så mange bogstaver, som vi kender det i dag. Det her er Jellingestenen. Den blev sat af Harald Blåtand. På den skrev han med runer. Harald konge bød gøre gumle disse efter Gorm fader sin og efter Tyra moder sin den Harald som sig vandt Danmark, Al og Norge og danerne gjorde kristen. I vikingetiden havde man ikke papir og blyant til at skrive runer på. Man hakkede det ind i blandt andet træ og sten. Det var ikke kun gamle træ og sten, man brugte til at skære noget ind som runer. Man kunne godt skrive helliggerninger på en rustning, som vi giver aldrig op. Mønter var ikke kun noget, man brugte til sin landsby. Man kunne også bruge dem som smykker, som f.eks. øreringe og halskæder. Man skrev også runer på sine ting, som en kamp eller andre ting, man havde. Det her, det er